Okay. Så er vi her. Og vi skal til hende der Marianello's place. In Little Italy. Så der kører vi hen. Der er allerede waypoint. Fantastico. Så lad os se hvad hun har at sige. Det er jo hende vi skulle snakke med. For det job vi skulle udføre. Hvor vi skulle have fat i de der benzinmærker. Ikke frimærker. Benzinmærker. Som vi skulle skaffe til ham Henry. Jeg tænker hele tiden når min controller vibrerer, at det er fordi jeg får en sms. Fordi jeg tænker på GTA. Men i det her spil, der render jeg ikke rigtig med at man har mobiltelefon. Det kunne i hvert fald være god stil, hvis man havde. Ikke her, hun bor. Her. Nej. Her om bagved. Godt. Det der. Kick the door. Ej, det gør vi ikke nu. Check the door signs to find Maria's apartment. Okay, hun hed Maria Agnello. Anello. Maria Anello. Det står der. Godt. Kom ind, Grete. Yeah, hello ma'am. Henry Tomasino sent me. Der er den der hund, mand. Hold nu kæft. Yeah, I heard about that. What do you need from me? I need to get in there tonight. All right. Tell you what. My sister's in the hospital right now. If you give me a lift over there, I'll tell you everything you need to know. It's right across the street from the OPA, so it ain't like you're gonna be going out of your way. Sure, no problem. Okay. Follow me, Maria. Follow me, Maria Pizzeria. Oh yes, follow me. Kommer hun med? Det gør hun, hun er bare gammel. Og langsom. Hvorfor er det, jeg aldrig lukker mine dør? Det er sgu da for dumt. Kommer hun med? Kom nu! Hurry up, Marianello Pizzeria. Kom så. Nå, men vi skal den anden vej. Okay, let's go. And take it easy behind the wheel, alright? I seen the way you kids drive these days. All right, kid. The place is locked up pretty tight at night, so you gotta get in through the back. They keep the back door open at night? No, but the basement window usually is, so that's how you can get in. You're looking for the safe, right? Yeah, how'd you know? Lucky guess. It's on the top floor. So's the director's office. That's where the keys are. Okay. So I go in through a window around the back, then head upstairs to the director's office, right? Right. And be careful, there's guards in there at night. Don't let them see you. Og vi måtte heller ikke dræbe nogen. Speed limiter. Der er jo ikke nogen speed limiter. Eller er der? Jo, det er der. Okay, jeg troede, at det var den der omdrejningstæller. Stupid me. Nå, men det er sgu da fedt nok, der er sådan en fartkontrol i. Eller speedometer, eller hvad fuck det hedder. Ej, det hedder nok ikke speedometer. Det hedder speed limiter. Ja, ikke. Det er en politibil, vi kørte lige ud foran. Det er lige meget. Er der stadigvæk lang vej? Politibil. Åh ja, det er hospitalet der her. Godt. All right, kid. Drop me at the hospital right here. Okay. Så hun skulle ud her. The office is across the street. Okay, thanks for the ride, kid. Thanks, Maria. I'll see you. Godt. Get inside the office of Price Administration. Prøv lige at køre det hen af. Han bliver spændende at se, om vi bliver opdaget, fordi det var nemlig sådan, nu har jeg sagt det mange gange, men
Hvis det var, vi dræbte nogen, så falder vores pris. Eller den, det vi får ud af det. De penge, vi får ud af det. Og vi vil gerne have alle pengene. Er det herinde? Det er det ikke. Hvor fuck, jeg synes bare vejen gik herhen til. Det der ind måske. Ind i gyden. Ja, ja, men vi prøver. Gå herind og se. Men jeg tror da ikke, jeg kan blive opdaget herude, kan jeg? Jeg gemmer mig på kryds. Godt. L1 to climb over obstacles. Okay. Oh! Cutscene. Hey, yeah. Find a way in. Oh, der er guards. Eller er det indenfor? L3 to crouch. Okay, vi prøver sådan her. Og så ser, hvordan det bringer os. Hello? Her kan jeg ikke komme ind. Der kan jeg komme ind. Hello, climb over. Her. Og det er det, jeg plejer at sige. Jeg hader stealth. Okay. Det er ude på den anden side her. Kan vi prøve at gå den her vej? Open the door. Er du herude? Hallo, Grete. Okay, jeg bliver... For helvede, mand. Herind. Den vej. Get the key from the director's office. By pressing... Oh, okay. Behind them. Vi ser lige, om de kommer herom. Gør de det? Nej. Eller hvad? Det er det noget lort. Skal jeg derind? Det skal jeg. Oh shit. Jeg har ikke set nogen af dem endnu. Så spar der en lige foran mig. Jeg kan høre nogen, der går. Okay, de er inde i det andet rum, åbenbart. Fuck this shit. Altså, jeg kan høre nogen, der går. Det kan jeg ikke særlig godt lide. Vi måtte ikke blive op. Plans for the weekend? Yeah, gonna relax and watch me some television. Well, you bought a television? You bought a television? Man, those things cost as much as a car. How the hell are you? Var det rigtigt? Herhen. Nej. Op ad trappen. Måske. Fuck. Okay, jeg kan godt slå dem ihjel, men det skal vi altså ikke gøre. Herhen. Oh. Opens the door. Ej, det er nok ikke herinde på toilettet, de er. Jeg kunne godt tænke mig, at der var nogle pile, der ville vise, hvor muren den var henne. Sådan der, jeg ikke kan... Altså, så jeg kan... Oh, fuck. Shit, man. For jeg kan ikke vide, hvor de der vagter, de er henne helt præcis. Hallo. Er det ikke her? Close the door. Er det ikke herinde, vi skal have den? Nej. Okay.
nogen herude. When in cover, press firkant while moving in order to move around a corner. Okay. Press firkant. Nice. Nej. Jeg larmer ikke. Shit. Oh, han er derhenne. Så prøver vi at gå den anden vej. Okay, Nine. This is the director's office. This is God. Where the key should be. Take the key from the desk. Take the key. Come now, Vito. Skynd dig. Now I gotta get to the safe. Okay, det er den anden side. Er der nogen herude? Ja, men her. Fuck! Den er lige om på den anden side. Leave! But listen, I was watching them cartoons, and it gave me an idea. Kom nu, gå nu væk. Okay, Einstein, let's hear it. Gå nu væk. Ej, så kommer han den her vej igen. You could control the cartoon. What do you mean? You know, dumme svin, man. Hvilken vej? Selvfølgelig går han den vej. Hvor er han henne? Han er inde på toilettet. Godt. Kom on, kom on, kom on. Den vej er det. Hvor fanden er det henne? Shit, man. Han er lige her henne, er han ikke? Det er scary, det her. Og det er det, jeg har sagt også i Assassin's Creed. Jeg hader stealth. For jeg er virkelig dårlig til det. Men jeg troede, det var her, vi skulle ind. Okay, han er gået den anden vej nu, ikke? Oh god. Hvad er herude? Det er dumme svin. Oh shit. Nå, der er en anden på vej hen ad gangen. Skal vi vente her endnu længere tid? Med mindre han... Nej, han vendte rundt. Gør han ikke? I kan se det nede på minimappet, hvor de er henne. Hvad er det henne? Shit. Hvor fanden er det rum, vi leder efter? Jeg synes, det skal være lige her. Det kan ikke passe. Kan de gå alle sammen den anden vej nu? Er det ikke her? Nej. Kan jeg gå ind her? Kan jeg ikke. Shit! Han står lige der. Oh no, man. Altså, kan jeg vide, hvis jeg... Kan jeg vide, om jeg dræber dem, hvis jeg går bag dem og trykker på cirkel? Kan jeg vide, om jeg dræber dem så? Fordi det er jo ikke det, jeg vil. Jeg vil gerne have alle mine penge ud af det. Jeg ved ikke, når jeg redigerer, om jeg cuttede det her væk. Det har jeg ikke lyst til at gøre. Fordi det var alligevel meget spændende. Og så folk, der har spillet Mafia 2. Og kæft, man, din noob! Ja, ja. Yeah. Det var herhenne. Er man ned ad den her vej? Ja, det er herinde. Haha! Close the door. Herind. Yes! Okay. Det er syringe. Prøv at her. What? Sådan. Og igen, I kan se det nede i hjørnet. Yes! Jeg gjorde det.
Open the door. Hvorfor løber det her der ikke? Det er her vi skal have de der stamps. Yes man, vi gjorde det. Men hvordan skal vi nu komme ud? Lidt det på samme sæson. Det gør det jo nok. Så ikke vi bliver opdaget. Kom nu Vito, skynd dig. What? Get out. Oh. Der er min butik. Jeg måtte ikke skyde nogen. Fuck, det er nu. Fuck. Nej, ikke skyde mig, ikke skyde mig. Shit. Og jeg måtte ikke dræbe nogen for helvede, mand. Okay, vi skulle den her vej. Nej, jeg vil ikke dø. Fuck nu. Fuck this shit. Climb over. Kom nu. Climb over, for fuck's sake. Vito. Det var fordi, før der løb jeg den forkerte vej. Vi skulle åbenbart have løbet til venstre ude af døren. Okay, return to Freddy's. Jeg har vel stadigvæk politiet efter mig, har jeg ikke? Jo. Jeg har min bil herhenne. Get in. Jeg ved, om jeg kan køre en anden vej. Eller de opdager mig, hvis jeg kører den her vej. Fuck, så kører jeg ind i dem. De er ikke efter mig, vel? Kom nu. Jeg skal make det her. Jeg tror, vi har klaret det. Så skal vi være helt ærlige. Godt nok. Men som jeg sagde, det var fordi, jeg troede, vi skulle leve den samme vej tilbage. Eller den samme vej tilbage fra der, hvor vi kom ind. Det vindue der. Det var så åbenbart ikke det, vi skulle. Vi skulle løbe den anden vej. Men det fandt jeg først ud af senere. Sorry. Der var lige lidt min optager. Gik lige ud. Men det er her, vi skal hen. How you doing? Good evening. Her, hvor vi startede med missionen. Her skulle vi så mødes igen. Så. Det er godt nok, vi har fået fat i stamsene. Things got out of hand. There's nothing I could do about it. We had an agreement. Remember? You only get a third of the money if there's any shooting. Let's see what we got here. Jeg slår ikke nogen ihjel. Ah, shit. Something wrong? You bet your ass there's something wrong. These stamps you took have an expiration date. Date is tomorrow. So, what exactly does that mean? It means they're gonna be fucking worthless. But wait. If you can get them to the gas station attendants by midnight, they'll be able to stamp them and redeem them. You better bring them to every gas station in town. They gotta get there by midnight or we're screwed. If you don't sell them in time, you get nothing. Wait a minute, that wasn't our deal. You didn't say anything about any expiration dates. Well, shit happens, doesn't it? Look, you pull this off, I won't forget it, trust me. Now get going. The faster you unload them, the more money you get. For helvede, man. Så vi skal rundt til tankstationerne. Sell the stamps at gas stations before midnight. Og det kan jeg også se der på minimappet. Alle de gas stations. Ja, så må I jo bare gøre det.